Jeg er Julie Revner. Velkommen til min salon. Lige om lidt kommer alle mine gæster. Vi elsker at høre musik og læse bøger. Sikke et smukt billede. Åh, den pæne natur. Alle folk kunne se det. Nu må det stoppe. Men var det min fejl? Var jeg lidt for længe om at ruse dig? Jeg gav dig 7 i engelsk, men du bad om mere. Meget mere. Og fik nej. Ej, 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 ej. Jeg elsker at være udenfor med alle de pæne blomster. Jeg elsker at høre musik, og jeg synger også sammen med alle mine veninder. Og jeg kan godt lide at gå på YouTube på min computer.